Jamen, kurset levede fuldt ud op til mine forventninger. Jeg fik rigtig meget med derfra, som jeg kunne tage direkte og tage hjem og bruge i mit daglige arbejde. Et kursus hos Keto Quality er det rigtige valg for dig, hvis du gerne vil have en underviser, som er stærk fagligt, som har en god, solid, praktisk ballast og kan sætte alt det teoretiske i konteksten af de problemer, vi oplever ude i den virkelige verden. Når Gitte underviser, så kan man ikke undgå at blive revet med. Det er utrolig spændende, og hun underviser med entusiasme og autoritet. Man er ikke et sekund i tvivl om, at hun har arbejdet med test i mange år. Kursisten får både det ud af at deltage på kurset, at de får sparet med andre, som kommer fra forskellige virksomheder, og dermed hører, hvordan andre gør, når de arbejder med test. De hører noget omkring, hvordan jeg arbejder med test. Og det giver dem faktisk muligheden for, når de kommer hjem, at gøre brug af nogle af de erfaringer, de har draget sig. Jeg kan helt klart anbefale, at man tager på kursus ved Keto Quality. Det er kompetente folk, som har noget på hjertet.